Når jeg hører sætningen "vi er her altid", så tænker jeg jo på, at Sille er et barn, der har nogle forstyrrelser, der gør, at hun egentlig er på et meget lavere udviklingstrin end normalt, og man kan måske sammenligne det lidt med et barn på 1 til 2 år, altså den måde, vi altid er der. Fordi hun har heller ikke et verbalt sprog, så vi er på for at skal aflæse hendes mimik og hendes kropssprog og hendes lyde for at vide, hvad det er, hun gerne vil. Og i det, hun også er sansemæssig forstyrrelse, så er det også en balancegang mellem hele tiden at holde hende i balance. Altså ikke for meget lys, ikke for mange lyde, ikke for mange mennesker. Ikke, så vi skal sådan hele tiden være omkring hende for, at hun er tilpas, og vi dermed kan sænke vores stressniveau lidt. Når jeg så siger eller hører, at vi er her altid, så er det også noget med, at vi er på altid. Altså selvom vi sidder og snakker med et af vores andre børn, så har vi et øje på Sille, og er nødt til at følge med i, at hun ikke kommer til skade eller gør skade på andre ting, fordi hun ikke har forståelse for det på samme måde, som andre børn har. Sille er jo også, kan man sige, en efternøler. Hun har nogle neurotypiske, normale 4 storebrødre. Så det er ikke fordi, at når vi siger ordene, så vil man almindeligvis, det vil jeg selv, før jeg fik Sille, have tænkt, at jamen, det er man jo altid med små børn. Man er på, og man er på en anden måde, end når de bliver større og mere selvhjulpen, og selv kan gå på toilettet og få et sprog osv. Men det er bare anderledes. Ordene er de samme, men intensiteten og måden er anderledes. Den er mere intens, og kræver mere nærvær og samvær hele tiden. Så er der det her med, at rutiner er en vigtig ting, altså genkendelighed for Sille. Så det gør også, at kan man sige, den her normale tilpassen i et familieliv, som sker efter omstændighederne eller en ny lejeaftale eller så videre. Dem har vi meget svært ved, så dem skal vi være på forkant med og undgå så godt vi kan. Og så kan man sige, søvnmønstre, det er også en af de ting, hvor man tænker, at mit barn har også været syg i en uge, og så jeg kender det godt. Og man siger, nej, det gør du ikke. Det er ikke det samme. Det er ikke det samme som et barn, der ikke sover i 4-5 år. Og bliver ved med at have en forstyrret natterytme. Jeg siger ikke sover, så drejer det sig om, at et barn, der sover 2 timer, er vågnet 4 timer, sover 2 timer igen. Så det er en anden boldgade. Ordene er igen de samme, men det er en anden boldgade. Så det her med at være på, har bare en anden betydning, end det har for den almindelige familie uden børn med handicap.